Pandekager eller vafler? Pandekager eller vafler? Jeg tror godt. Vil du ikke have pandekager? Nej, jeg vil pandekager. Hvad vil? Nå. Pandekager eller vafler? Pandekager. Vafler. Gør nej. Pandekager eller vafler? Vafler. Pandekager eller vafler? Vafler. Gør nej. Pandekager, mand. Pandekager. Pandekager. Eller vafler? Ej, så skal det være pandekager. Pandekager eller vafler? Det må sgu blive... Hvis det er belgiske vafler, så er det belgiske vafler. Pandekager eller vafler? Vafler. Pandekager eller vafler? Jeg tror nok, vi skal have nogle pølser. Pandekager eller vafler? Nå. Hvad? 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 Pandekager eller vafler? Pandekager. Ja, det var drenge. Pandekager eller vafler? Pandekager eller vafler? Pandekager eller vafler? Det ved jeg ikke. Pandekager eller vafler? Ingenting. Pandekager eller vafler? Gulerødder. Vafler? Vafler. Pandekager eller vafler? Jeg siger pandekage. Pandekage. Pandekager eller vafler? Pandekager. Pandekager eller vafler? Vafler. Pandekager eller vafler? Jeg vil tage pandekager.